på, Steffen, for helvede. Ikke det der tøseri. Den skal bare holde på, den skal nok blive der. Hold på. Ja. Det lyder godt til. Det går rigtig godt, det der. Jeg har sagt til mig, at man skal bare holde den i drift, fordi sådan en bagstræk, den skal bare holde stille. Det er lige før den kunne klare anden rundt. Ja, det tror jeg også godt, den kan. Det er dig, jeg stod heroppe og løb den, fandt ud af den. De kommer sgu der, drengene. Der røg spanden også. Nå, så kører den stadigvæk. Det eneste for hånden i det løb, jeg har en spand op der. En gang til, Steffen, for helvede, dit fjols. Nu har der splittet den ikke. Ja, han er ikke rigtig klog. Nu er der ikke nogen at sætte op, så er det bare igennem. Ja.